Camille Rytterhjul, du har lige givet dit hold et meget, meget vigtigt rygstød på vej mod sejren her i guldkampen. Hvor meget betyder den her sejr for jer? Jamen, altså det betyder rigtig meget, at Venjan og jeg, vi kan hive det her point. Det var en af de kampe, som vi håbede på, at ville gå til vores side, men igen, man kan aldrig sidde og skrive ned, hvilke kampe der går til hver side, så det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at vi også hiver den. Og man kan sige, at der er meget spænding omkring sådan en guldkamp her. Du kunne man også se efter kampen, hvor der var noget forløsning, der skulle ud. Hvordan var det for dig at vinde den her kamp til allersidst? Jamen, det er helt vildt fedt at vinde sådan en kamp her for hele holdet, og det er jo for hele klubben, vi spiller. Der er rigtig mange, der er taget herind for at hæppe på os, og der er rigtig mange, der støtter os hver eneste kamp i hele sæsonen. Så det er rigtig fedt at kunne give dem en sejr herinde.